Velkommen til vores anden Askers. Fanden sgu rigtig god. Ja, fordi som vi også forklarede sidste gang, så vi lige forklare til nye viewers. At vi er to jo. Ja, så derfor er det ikke Aske Me, det er Aske Os. Aske Os. Ja, okay, men så kan vi komme i gang. Vi har fået nogle spørgsmål. Ja. Fra jer. Ikke os. Nej, fra jer. Ja. Det er, vi har fået et spørgsmål fra Camilla Lysse. Camilla Lysse. Ja. Aske Os. Den lækreste pige I kender. Der starter på C og slutter på Amila Lysse. Det er en af vores gode kællinger. Ja, kællinger. Vores gode kællinger, der hedder Camilla Lysse. Ret tricky spørgsmål, fordi der var så mange sådan ting, man ligesom skulle overholde, sådan regler. Ja, tænke over. Ja. Sådan noget, altså det skulle starte på C og sådan noget. Ja. Så har vi fået et spørgsmål fra Christian med K. Ja, med stort K. Altså, det er sådan et mærkeligt navn, fordi Christian det er stadig med CH og så med K. Ja, det er sådan. Ja. Hvor møger. Og så han spørger så Aske Os, ikke? Hvor møger sjovt det der. Fordi ja, han så spørger os Aske Os, hvor mange damer laver I per uge? Den kan jeg godt starte med. Ja. Nok sige 7, tror jeg. Sådan en dag om dagen, ikke? Passer rimelig godt. Og vil jeg nok sige 12. Ej, det går over, vel? Det gør sgu heller ikke. Jo, det gør. Det bliver også ikke 12. 10. Og som jeg sagde, 10 dage om ugen. Øj, det skal ikke tage, mand. Hvad? Det er ja. Okay, næste spørgsmål, ikke? Ja. Det er fra Biebers mom. Nå, ja, okay. Mom, ja, okay. Ja. Aske Os, bedste kage. Ja. Du starter den ud, eller? Jamen, det kan jeg godt, fordi at, jeg har den sådan, kager, ikke? Der kan jeg godt, jeg har altid godt kunne lide, kage, eller, altså, okay. måden den har sgu altid været flot, og, ja, det var lidt gay sagt. Jeg kan godt lide, du ved, de der med citron der. Citronmåner? Ja, præcis. Fordi de smager ret meget sådan af måne. Citron. Nå ja, af citron. Og de ligner sådan lidt meget halvmåner. Ja. Men det gør de faktisk ikke. Nej, men den er ret flot, og den er ret nice. Ja. Og min yndlingskage, jeg tror også den er kajkage, tror jeg. Ja. Så er godt. Det fandme også det der er pinke derinde i det sygt gøy. Det er sygt gøy, fordi det er bare pink. Det er sygt godt, man. Ja, men det er pink, mand. Det er himba. Så har jeg fået noget fra Mr. Dailys humør, mener jeg. Fuck dig, mand. Han skriver fede det er så for hans bøsse. Fucking smør. Din pepperoni, mand. Ja. Han har skrevet, at ham der med solbrillerne og huen, lige så homo som han ser ud. Hallo, mand, det knaller. Det er fucking ikke sjovt, man. Jeg er fucking ikke homo. Første video vi laver, mand. Så flipper os noget på os, ikke? Det der, det er bare sygt lækker. Racistisk. Ja, præcis. Det er sådan det er fucking kartoffel. Ja. Bare fordi vi får ja. Der er noget vi får Bahamas. Ja, præcis. Præcis. Så ja, fuck dig. Ja. Og så vil vi selvfølgelig også godt, altså vi vil godt lige forklare noget, fordi at så fuck, nu er den færdig. Prøv at vi hører mere om dig. Mener jeg. Vi vil godt lige ændre noget, vi sagde i den sidste video, fordi at undskyld. Det der med ugens technosang, det, altså vi vil godt stadig ikke præsentere technosangen for jer, men
Det skal ikke være uges, fordi jeg er ikke sådan en. Vi laver nok flere om ugen, måske. Ja, måske laver vi ikke engang en om. Måske laver vi ikke nogen i næste uge eller sådan noget. Ja, det kan godt være. Og det ved vi jo ikke helt. Måske er vi bare ude at drikke pillerpaller hele næste uge, så godt være. Men nu har jeg fået spillet den, som vi har nomineret som dagens. Ja, dagens, den er fandme god, bro. Så sidder jeg og kalder Brian, mand. Det skal da være Brian. Ja, præcis, mand. Nej, men ja, vi har valgt sådan en sang, der hedder Strogopop. Fra Die Atzen. Den er tysk, men den er stadig rimelig ok. Den er, starten er sådan lidt homo, fordi det er sådan en dame, der synger, ikke? Det er bare sådan lidt gay. Ligesom ham der skrev det der om toppen, man. Det er sådan lidt ligesom dem, ikke? Han har fucking bøsse, han er. Men bare fordi man har solbriller på, men det skal ikke homo. Nej. Eller kan fandme ikke sige, hvad hans fucking problem er. Det er fucking sygt i hovedet. Ja. Nu skal I hvert fald... vi tager dem lige for sådan et godt sted. Ja. Nu er jeg klar. Ja. Er du lyd på? Er der lyd på? Godt nok. Es flackert das Licht, dann kommt die Musik. Auf der Tanzfläche. Altså, kan kraften må stå. Det kraften må næren. Fuck dig. Fuck dig YouTube, mand. Fuck dig YouTube. Nu skal jeg lige være klar. Rolig, er klar. Altså, det er sådan lidt... Det kan nok ikke lide. Vi tager det Fuck, bøn. Jeg hader det her, bøn. Men hold kæft, det er sjovt. Hvad sådan? Ja. Mere end så er det bare fast på, og det går den. Go. Okay. Så blev det er når vi er nødt til at stoppe, så giver det mig, og det er bare sygt det her. Nej, men vi skal til her i bag. Eller ej, det skal vi ikke. Hvad fanden er galt med dig? Vi skal ikke i stedet bedre. Vi skal bare... vi skal ud og drikke nogle pillerboller. Så ja. Men I kan abonnere herop og stille spørgsmål og udfordringer og ting dernede. Og så husk at like og abonnere. Og del den, og del den. Altså fucking... Fuck jer. Ses.